Vi arbejder med matematiske operationer og udfører beregninger i Python, så det er vigtigt at vide, at Python altid arbejder med en implicit tilordning af datatyper. Det vil sige, at Python vil altid automatisk konvertere resultatet af en beregning til en bestemt datatype. For eksempel ved en division, også i tilfælde af en division mellem to heltal, som viser det her eksempel, bliver gemt som en float. Så resultatet her af den her division vil blive gemt til en implicit datatype, som Python implicit tilordner, hvilket så, som jeg lige sagde, altid vil være en float. Altså hvis jeg for eksempel tester her resultatet, om det er en integer, vil jeg få, at det vil jeg få resultatet falsk, så false. Hvis jeg tester, om resultatet er en float, vil jeg få resultatet true. Det samme sker for eksempel, når jeg udfører en addition, så for eksempel hvis jeg har en boolean, og adderer jeg et heltal i det her tilfælde, så vil resultatet implicit gemmes som et heltal og ikke som en boolean for eksempel. Det er for eksempel noget, som jeg tester her. Jeg tester, er resultatet i det her tilfælde så en int? Jeg får svaret ja, det er det, og det er altså ikke en boolean. I det her tilfælde vil resultatet heller ikke gemmes som en float, kan vi se, fordi i det tilfælde, hvis det var gemt som en float, vil vi også få resultatet false i det her tilfælde. Så det er vigtigt at vide, at Python udfører de her automatiske konverteringer. Vi har mulighed for at tvinge Python til at gemme data i bestemte datatyper, og det vil jeg snakke om i den næste video.